Mønsterdelene til mønstret Møns Klint består af 3 mønstre, et ærme og et forstykke og et bagstykke. Og nu er det lagt op på stoffet, som det ligger på klippeplanen. Og det man selvfølgelig altid skal sørge for, det er at få det op og ligge trådlige. Og det vil sige, at på alle mønsterdelene, der ligger en trådretning ned igennem, her på bag, ned igennem ærmet, eller hvis man vil have det på skrå, det kommer vi til lidt senere, igennem der, og på forstykket ned igennem her. Så man lægger det simpelthen op, så det ligger parallelt med ægkanten. Så det vil sige, hvis man har bagstykket her, så lægger man det, og så måler man, hvor langt er der fra trådretningen ud til ægkanten. Der er 12 cm, og så skal det ligge 12 cm her for oven også, og så kan man simpelthen nåle det fast. Og det gør man med alle 3 stykker. Godt. Hvis man så i stedet for vil lave den i stof, der er stribet, som det er her, og som for eksempel et af sykittene har været, eller er, så er der nogle andre ting, man skal tage hensyn til. Jeg vil aldrig, når det skal klippes, og når der er tern eller striber i, så vil jeg aldrig klippe det dobbelt, som vi gjorde efter den tidligere klippeplan. Så vil jeg altid klippe det enkeltvis, for at man kan være sikker på, at alle striber løber over i hinanden og passer i sidesøm og så videre. Ærmerne på denne her er klippet på skrå, og det er simpelthen for at give mønstret eller jakken et andet design, så at forstykker og bagstykker ligger på lige, og ærmerne er på skrå. Og der kan I se her, før da vi stod med trådretningen ved den lyseblå, så løb trådretningen ned igennem her. Nu ligger trådretningen igennem her. Så det vil sige, når man lægger den op, så skal man simpelthen sørge for eksempel at følge den lyse stribe igennem her. Der. Så lægger man trådretningen op, så den simpelthen følger den lyse stribe hele vejen igennem her. Så ved man, at det kommer til at ligge fuldstændig trådlige. Så skal man klippe det tilsvarende ærme. Og der skal man jo så endelig huske at spejlvende det. Hvis man siger, hvis ærmerne ligger sådan her oven på hinanden, nu ligger for her og bag her. Når man så skal lave det andet ærme, så skal man huske at spejle over og få det lagt op i en lys stribe også. Hvis man ikke husker at spejlvende, får man 2 ens ærmer. Når man så går videre til forstykket og til ryggen, så som jeg nævnte før, så er det jo selvfølgelig vigtigt, at sidesømme og skuldersømmen ligger, så striberne løber over hinanden. Og det gør man så ved, at jeg har fundet igen en stribe at køre efter hele vejen op igennem her. Og der kan jeg så lægge min trådretningslinje, så den følger den linje hele vejen op. Der. Den ligger så her. Men derudover skal jeg også have fundet den vandrette linje. Og der kan jeg så bukke op i mit ombuk, som er den nederste kant på jakken. Og så kan jeg vælge at sige, jamen den vil jeg have for eksempel flugter med den røde. Så lægger jeg den op, så kanten her flugter med den røde her. Og den lyse stribe kører hele vejen op. Og så skal den så flugte hele vejen op her. Og det gør den så der. Så den lyse kører hele vejen ned igennem her. Og den røde kører hele vejen der. Så kan jeg simpelthen nåle det fast. Og så er det fuldstændig det samme med de efterfølgende mønstre. Og ligesom før igen, at mønstret er spejlet op, og der skal jeg så igen følge den lyse stribe og den røde stribe på tværs, og så det samme på bag. Nu skal der mønstret klippes ud med 1,5 cm sømrum. Og man kan enten vælge at gøre det, at man bruger et termometer som her, og mærker op hele vejen rundt. Og der bruger jeg i sådan et tilfælde som det her, der har jeg simpelthen en blød farveblyant, som jeg lige tegner op med. Og jeg tager kun omkredsen hele vejen rundt. Man kan også gøre det, så nogle kvaliteter som det her kan godt være lidt besværlige at klippe i, eller tegne i.
Så det man også kan vælge at gøre, det er simpelthen at klippe og lade termometeret køre foran hele vejen rundt. Når jeg rier, så bruger jeg altid en ritråd, hedder det, og nogen fniser, fordi de tænker, at jeg laver pjat, men det er faktisk en ritråd, og det der er hele fidusen ved den, det er, at den bryder let, og hvis man syr hen over den, hvad man jo tit kommer til, når man har riet, så kan man simpelthen lige så let pille den op, hvorimod hvis man rier med en almindelig tråd, så er det tit rigtig svært at pille op, hvis man har syet hen over den. Når nu jeg skal i gang med at ri, så tager jeg knapnålen af, mønstret, og så sætter jeg en knappenål inde på hvert retstykke, så jeg altid ved, eller retsiderne, så jeg altid ved, hvad der er ret og hvad der er vrang. Lægger mønstret op på, så det ligger præcis som det skal med 1,5 centimeter. Og der er det. Sådan. Og sætter lige en markering fast, og så sætter jeg knapnål i underkanten her. Og bukker den linje, der ligger her, det er ombukslinjen. Den bukker jeg simpelthen lige rundt. Sådan. Så kan jeg lave en ridning lige i kanten her. Og når jeg rier, så tager jeg altid et langt og et kort sting, fordi så går det meget hurtigere, når man står og rier. Og det vil sige, at det skal jeg gøre på alle stykkerne, ombukslinjerne, som det første. Og indsnit og op i halskanten, men det kommer vi til om lidt. Og når man kommer ned for enden, så kører jeg bare lige tråden en enkelt gang tilbage sådan her, så den lige bliver låst fast der og klipper den af. Så er der blevet ridet ombukslinjer her på bagstykket, ombukslinjer oppe her, så vi kan se, hvor ligger skulderen, halsen, midt bag. På ærmerne er der blevet ridet ombukslinjen, og jeg har lige lavet i forstykkerne, på det der er for på ærmet, har jeg lige lavet 2 hak på begge stykkerne, så jeg ved, at det er den linje, der skal sidde til forstykket. Og på forstykkerne her, ombukslinjer og midt for skulderen, og så har jeg tegnet indsnittet op bagpå. Så nu er de klar, så nu starter jeg med at samle indsnittene som det første. Nu har jeg sat knappenåle i indsnittet. Jeg har sat nålene langs med markeringen og sluttet af med en knapnål på tværs. Jeg er altid meget nøjagtig med at placere knapnålene præcis i indsnittet. Og jeg sætter altid knapnålene denne her vej, fordi så kan jeg bagefter lige vende ud og få en fornemmelse af, om indsnittet ligger ordentligt. Mange sætter knapnålene på tværs, men hvis knapnålene sidder på tværs her, kan du aldrig vende ud og se, hvordan din søm kommer til at ligge. Så derfor arbejder jeg så vidt som overhovedet muligt altid med knapnålene den vej. Nu syr jeg indsnittet. Og jeg syr altid helt hen til næste knappenål, før jeg tager dem ud. Så hele tiden fra knappenål til knappenål. Og når jeg så kommer ud til spidsen af indsnittet, så er det meget vigtigt, at jeg slutter helt herude. Man må ikke slutte herinde, men altid ud til kanten, fordi ellers så får man en tut eller en fold i spidsen af indsnittet.
så skal man vurdere, hvad for et stof man arbejder med. Fordi nogle stoffer, der vil jeg så nu tage min overlokker og overlokke sømmen af. I andre stoffer, der vil jeg gøre det, at jeg simpelthen vil klippe indsnittet op og presse sømmerummet til hver sin side. I det her, der vil jeg gøre det sidste, så det vil sige, at jeg klipper indsnittet af, så det er sømrummet er 1 centimeter. Og så herude laver jeg et tværklip, nogle centimeter, nu er det nok 3 centimeter fra spidsen, og klipper ned der, og så kan jeg klippe op ud til den tværstreg. Og det er jo simpelthen fordi, at det her stof, det er et stykke filtet uld, som ikke travler, så derfor behøver jeg ikke overlok eller nogen ting. Nu er min indsnit klippet op, og så skal man også altid huske at tjekke, at ens indsnit er lige lange, fordi det ser selvfølgelig ikke smukt ud, hvis det ene indsnit er længere end det andet. Så altid tjek længden. Det, der er rigtig vigtigt, når du syr, det er, at du altid sørger for at presse. Så det der med at sy en jakke færdig, og så gå over og presse bagefter, det går ikke. Du presser altid, og så en søm, og så kan du gå videre til den næste søm. Et indsnit som det her, det vil jeg lige tage og lige, så det ligger, som det er syet, og lige give det lidt damp. Og det du skal huske, det er, at i sådan en som denne, sådan noget uld som det her, der er det dampen, der er det vigtige. Så det gælder simpelthen om at få slået dampen ned i ulden. Så har du fået gjort selve indsnittet lidt fladt. Efterfølgende, så lægger du det op på et føl, hedder det her. Hvis du ikke har et føl, så kan du tage et håndklæde, som du ruller hårdt sammen og lægger ind under, så du ligesom får skabt noget form. Lægger du det op her, så det ligger sådan, og så skal vi have dampet sømmen til hver sin side. Hvis nu du havde overlokket denne her søm sammen, så ville du også skulle dampe flad først, og bagefter ville du så tage og dampe sømmerummet opad. Fordi det vil betyde, at når du får det ud sådan her, så ligger dit indsnit sådan her, i modsætning til hvis du dampede det nedad, så vil du få en skidtsamler opfra. Så altid, hvis det er dobbelt, skal indsnittet opad. Men nu vil vi have det her til hver sin side, så derfor lægger jeg det simpelthen her. Og så strygejernet og godt med damp. Og jeg kan dampe det. Jeg kan tage det til hver sin side herhen til, hvor mit tværklip lå, og herfra skal jeg også presse det opad. Så ligger mit indsnit lige så fint. Sådan her. Nu skal jeg så videre og have syet min sidesømme og min midt bag, og have presset de sømme til hver sin side også. Her har jeg mit forstykke, papirmønstret, og der hvor man syr i kraven, det svarer til det her omme, det er midt bag på kraven. Så der hvor jeg syr, når jeg syr min midt bag på kraven, så syr jeg heroverfra, herop til, som er ombukslinjen, og over til min forkant, der er her. Ja. Nu har jeg syet midt bag, sidesømme, indsnit, som vi så blev presset før. Og nu skal jeg så til min krave. Kraven midt bag, som er den, der ligger her, den lægger jeg sammen med den anden krave, ret mod ret. Og så samler jeg den heroppe i midt bag. Der har jeg jo en markering herover, som skal passe sammen. Så der sætter jeg simpelthen nålen ned lige der i hjørnet, og tilsvarende lige ned i hjørnet her. Og får de to til at ligge lige over for hinanden. Der. Jeg har midten af kraven, min ombukslinje, som skal ligge lige over for hinanden. Så den placerer jeg også. Den kan jeg godt lige sætte på tværs her, sådan. Og så har jeg yderdelen af kraven, der ligger herover. Det skal jeg så have syet også.
Og når det er syet derfra, her og herover til, så skal de 2 sømme presses fra hinanden. Jeg vil også lige vise, at her i min sidesøm, hvor indsnittet ligger, der jeg har jo valgt på denne her ikke at overlokke sømmene, fordi det her er en filt, som overhovedet ikke trævler. Og fordi jeg ikke har overlokket, så kan jeg godt vælge at klippe mit indsnit af, altså sømmerummet, der ligger i mit indsnit her, så det ikke fylder så meget, når jeg nu skal til at presse min sidesømme hver for sig lige om lidt. Det er klart, det kunne du ikke have gjort, hvis du havde valgt at overlokke de her 2 sammen, eller havde valgt at overlokke de 2 sømme hver for sig. Det er kun fordi, jeg arbejder på denne her måde. Men nu vil jeg sy min midt bag, og så skal vi presse bagefter. Kraven har en spids her bagpå, i midt bag, hvor den bukker. Og for lige at få plads, så klipper jeg lige en lille hak ud her, inden jeg går i gang med at presse. Og så skal jeg simpelthen have den op og ligge her. Og presse først den ene side, og bagefter den anden side. Nu er jeg jo nødt til at gøre sådan her, ellers kan jeg ikke komme til jo. Så kan man se, der kommer en spids frem her i midt bag. Så presser jeg min sidesømme, og min midt bag og min ærmesømme. Nu har jeg lagt op, så mit bagstykke ligger her med retsiden opad. Ærmegabet, skulderen, halsen og det samme herover, skulder og hals. Og så tager jeg mit forstykke og lægger op, så det ligger nu ret mod ret med bagstykket. Så har jeg mine markeringer, og det er jo derfor, det var så vigtigt at rig. Jeg har en markering, der kører her også, og den fortsætter. Det var kraven, vi lige syede sammen før. Så min markering kører herfra og rundt i halsen. Nu skal jeg have samlet min krave, så det punkt, der ligger derinde, det ligger lige præcis oven i det punkt, hjørnet, der ligger der. Det punkt, der ligger derude, skal flugte og ligge præcis oven i hjørnet, der ligger der. Og det gør man simpelthen lettest ved at sætte en nål ned, helt ud i hjørnet, sådan her. Og gå ned og sætte den fast, helt ud i hjørnet der. Sådan. Så kan man tage fat i nålen hernede, og på den måde få trukket dem ind, så de ligger præcis over for hinanden. Så sætter jeg den lige fast sådan her. Så går jeg ud herud og tager hjørnet lige her og sætter sammen med hjørnet lige her. Og sætter en nål fast. Så er bagstykket en lille anelse større end forstykket, og det skal man simpelthen holde til. Og holde til, det betyder ikke, at man trækker i det, der er for småt, men at man simpelthen med sine fingre holder det til, sådan der. Sådan, så bliver det samlet der. Og så nåler jeg hele vejen hen. Og selvfølgelig tjekker, og det gør det ikke, men tjekker, at linjerne, de ridede linjer, ligger lige over for hinanden. Fuldstændig det samme
gør jeg over på den anden side. Sætter nåle fast herover. Og sørg nu for at være sikker på, at det er ret mod ret, du samler, at du ikke får det drejet en omgang, men at det simpelthen ligger retsiden og retsiden, og samler det tilsvarende herover. Når den er samlet herover, så skal man sy på symaskinen herudefra, præcis derind til og hæfte enden, og det samme herover. Så har jeg målet her, og det vil sige, så placerer jeg det fra spidsen her og ud til skulderen og lægger den fast her. Og så simpelthen sy den fast igennem der med en lige ud søm, lige kanten hele vejen. Nu skal vi have samlet kraven med nakkebuen her. Og når man lige holder her, så ser det ud som om, at det er en umulig opgave, at nakkebuen er meget længere end kraven. Men derfor skal vi have klippet nogle hak. Et hak ind her og tilsvarende i den anden side. Det, der er vigtigt, det er, at man skal kun klippe i forstykket. Man skal ikke ned og klippe i bagstykket, som ligger hernede bagved. Så derfor holder man sine fingre imellem de to lag i sømmerummet her, så man får dem adskilt. Og så kan man lave et klip herudefra og helt ind til spidsen. Og det er derfor, at præcision er så vigtig med denne, også med denne her krave, ligesom med meget andet. Men at man får klippet helt ind til, og der er hæftet enden derinde. Den anden skulder, jeg har pegefingeren ind mellem de to lag og klipper i forstykket her, helt ind til spidsen. Der. Og man kan godt tænke, nu er jeg ude i forstykket, og nu går det galt. Men man skal simpelthen helt ud, for ellers får man lavet lus eller folder herinde. Så kan jeg simpelthen dreje mit krave og mit bagstykke ud her. Sådan. Så nu kan jeg tage og samle min midt bag og min midt bag på kravedelen og på bagstykket. Og de skal selvfølgelig ligge lige over for hinanden, de to stikninger. Og der kan det godt være en idé, hvis man ikke har prøvet det før, kan man godt lige med nogle håndsting lige sy kraven og bagstykket sammen her, så man er sikker på, at man rammer lige over for hinanden, så det ikke glider, når man syr. Herude i hjørnet, hvor vi havde klippet, kan I se, hvor meget den har åbnet sig. Og der tager jeg simpelthen lige og drejer mit forstykke ud på plads her. Tager fat herinde, og så kan jeg simpelthen svippe det over sådan her. Helt dernede af hjørnet, som vi har klippet op i. Og så skal jeg have syet det fast. Og der skal jeg jo selvfølgelig igen have sømmene til at ligge over for hinanden. Og så skal jeg simpelthen sy præcis ned til den stikning der, som der er på min skulder. Sådan der. Og tilsvarende over på den anden side. Tager fat i forstykket og svipper det ud til siden. Og der har vi hjørnet dernede.
Og der skal jeg igen have nålen ned og ramme. Kan vi lige fjerne den rigtråd, der ligger der, hvis der jeg synes, den driller lidt. Hvis man synes, det er svært at se, så kan man godt lige klippe den op lige der. Med og have fast helt ned i hjørnet her. Sådan. Og sømmene følger hinanden. Sådan der. Og over til midt bag. Der. Sådan. Så kan man simpelthen se, hvis jeg vender den ud, så kommer den til at ligge lige så flot der. Forstykket ligger her, og bagstykket midt bag og nakkebuen. Nu skal jeg i gang med at sy, og det vil sige, at jeg skal starte derop, hvor at min skulderstikning slutter. Hele vejen henover, midt bag, og herned til, hvor min anden skulderstikning ligger. Nu ligger jakken her. Skuldersømmene, og der var hjørnet, nakkebuen, hele vejen henover. Eller det kan også være, at du har zigzagget hver, så du presser den til hver sin side. Eller som jeg har talt om flere gange, fordi det her det ikke travler, så lader det bare være. Så jeg gør simpelthen det, at jeg ligesom ved indsnittet klipper ned af de her sømmerum ned, så ligger her i midt bag. Og jeg vil klippe et par hakker i nakkebuen, så kraven og nakken ligesom lægger sig pænt, uden at det kommer til at sådan trække sig sammen. Og nu vil jeg så gøre det, at jeg vil presse de her sømme til hver sin side. Og der kan I godt se, at når vi presser der, og vi presser der, så kommer der faktisk en lille trekant her, som man også godt kan klippe af. Der. Og tilsvarende herover. Skuldersømmen bliver presset til hver sin side, denne her, og så kommer der en lille trekant her, som vi kan fjerne. Sådan. Så nu skal vi have presset sømmene. På jakken har vi jo et ombuk, den ombukslinje vi har lavet, og der skal vi have lavet nogle fine, ligesom man kan kalde dem, kuverthjørner, der ligger her. Så det skal vi til at have gjort nu. Dem er der 2 af på hver forstykke. Så det du gør, det er, at du tager og vender sømmen rundt her. Sådan. Så at ombukslinjer og spidsen selvfølgelig ligger over hinanden. Der. Og så nåler jeg fast fra spidsen herop og ud i mit ombuk. Vi kan se derude, der flugter det ikke præcis. Der har jeg ikke været helt nøjagtig nok med sømmerummet, men det gør ikke noget, fordi det bliver klippet af til sidst. Så kan jeg lige prøve at vende det rundt, for at se, om det ligger ordentligt. Sådan. Og lægge det fladt, så man er sikker på, at det ligger pænt. Så kan I godt se, når det er syet, og denne her søm er blevet presset til hver sin side, så ligger det lige så fint sådan her. Og det samme gør I. Samler alle 4 hjørner og syr dem. Når du har placeret nålene, så de passer over i spidsen og kører herud, så er det vigtigt, at du altid vender rundt og lige skubber sømmerummet til hver sin side derinde og prøver at lægge det, så det flugter sådan her, så man kan se, at den kant, der ikke ligger her, ikke enten er for stor til forstykket eller for lille. Og I kan godt se, hvis nu, at jeg har lavet kørt stikningen herop, nu overdriver jeg lidt, men kørt den herop, sådan der, og jeg så vender rundt,
Sådan der. Så kan I godt se, så er der for meget stof herinde. Så kommer det til at ligge og bule. I kan faktisk se det, hvis jeg gør sådan her. At det, der ligger her, skal væk også. Så derfor altid først sæt nålene og vend rundt og tjek, om det er i orden. Og når man har gjort det, kan man sy hjørnerne og presse sømrummet til hver sin side. Her har jeg en flippresser, som man bruger i alle de situationer, hvor man skal stryge noget, som er spidst. For eksempel hjørnet på en jakke, eller en krave på en skjorte, eller hjørnet på jakken her. Så kan man simpelthen lægge den sådan her, og så derved kan man komme helt ud og stryge helt ud til spidsen. Så lægger jeg den sådan her. Og kan stryge til hver sin side her. Sådan der. Så bliver det helt skarpt. Og det samme kan jeg gøre hernede. Helt ud til spidsen. Sømmerummet til hver sin side. Og stryge skarpt. Så kan vi simpelthen få vendt alle hjørner rundt. Sådan. Og gå op til det næste hjørne her. Og vende det rundt. Der. Og så har I simpelthen forstykket. Ombukslinjen, der ligger her. Sådan. Så det simpelthen bukker jakken rundt i alle forkanter. Gør det i underkanten af jakken. Få det bukket op i ombukslinjen. Og i ombukslinjen og tilsvarende her. Ja. Så er hjørnerne presset herude og tilsvarende ude i den anden side. Og så har jeg min krave her midt bag. Den skal jeg så have svippet rundt og ind her. Og der har jeg jo så igen min ombukslinje, der ligger heroppe hele vejen hen. Og så kan jeg simpelthen give den damp, så den ligger pænt hele vejen over. Og tilsvarende det samme herover. Sådan. Så heroppe i nakken, det vi snakkede om før, at kravene ligesom går op i en spids bagtil. Der kan man så godt gøre det, at man tager det inderste sømmerum, det der ligger herinde. Det vil sige, det der ligger, når man graduerer et sømmerum, så er det altid det sømmerum, der ligger tættest på kraven, eller på kroppen, man klipper ned. Og det vil sige, at i det her tilfælde, når denne her krave står sådan her, så er det sømmerummet herinde. Og det kan man så lige tage. I kan godt se, der har der også foldet sømmerummet, så der kan man faktisk godt lige klippe lidt af de trekanter væk, der ligger der, så det ikke ligger og fylder. Og så det sømmerum, der ligger her, det kan man klippe halvt ned i forhold til det andet sømmerum, fordi så stopper sømmerummene ikke det samme sted, og derved får man et sømmerum, der ligger smukkere, når kraven bliver vendt rundt. Sådan der, så fylder det meget mindre herinde. Det jeg så skal have gjort nu, det er, at jeg skal have samlet min krave i mit nakkestykke, der ligger her. Så der skal jeg simpelthen, der syr jeg om lidt, simpelthen lige imellem de to lag her, der hvor den er syet sammen, fordi så bliver den stikning faktisk usynlig. Sådan. Sådan, og så bliver kraven låst fast på bagstykket her. Og over til det andet stykke. Derudover, så skal jeg have sat målt op, så jeg kan få syet hele vejen rundt
i forstykkerne og for neden. Og eftersom vi har et forholdsvis bredt ombuk, så skal den stikning, som vi laver, ligge faktisk næsten helt herinde. Så det som den måde, jeg synes, det er lettest at gøre på, det er simpelthen at beslutte, jamen, hvor langt vil jeg ind. Jamen, jeg vil have stikningen for eksempel 6 cm inde. Så det vil sige, at jeg herude fra retsiden måler jeg tror, jeg tager den 5,5 inde. Så måler jeg simpelthen 5,5 ind og sætter knapnåle hele vejen rundt, så jeg kan få lavet en lige stikning. Sørg for at sætte knapnålene med spidsen den der vej, fordi når du skal til at sy om lidt, så vil du sy den der vej igennem, og så er det lettest at trække knapnålene ud her, end hvis man får dem vendt den anden vej. Så nu skal der simpelthen sættes knapnåle hele vejen rundt, 5,5 cm inden, og det er selvfølgelig meget vigtigt hernede i bunden, at man også får lavet hjørnet, så det bliver helt nøjagtigt. Se, 5,5 inden fra begge sider, sådan der. Så det vil sige, at jeg får simpelthen et hjørne, der ligger sådan. Og det skal jeg selvfølgelig huske at gøre heroppe også, og i de andre hjørner. Nu er der sat nåle, 5,5 cm fra kanten, hele vejen rundt. Og bemærk hjørnerne, som jeg talte om før, at man har markeret dem op med nåle. Det, som du skal være opmærksom på, det er, at fra hjørnet heroppe for oven, der skal du over til kraven, nakkebuen, der ligger herover. Så der skal du ligesom fra nakkebuen trække en linje ned til de 5,5 cm. Fordi målet herfra og ned er omkring de 6 cm, så der kommer den til at køre fra 5,5 og ned til 6. Når du skal til at sy stikningen, så sørg for at sy for retsiden. Det giver sig selv, når nålene sidder her på retsiden. Og udover det, så skal du lige eksperimentere lidt med stinglængden. Fordi når man skal lave sådan en pyntestikning, der skal ligge hele vejen rundt, så er det ikke pænt, hvis pyntestikningen er for lille. Så der vil jeg sige, der vil man i de fleste tilfælde skal op på 3,5, måske 4 mm i længden. Så nu syr vi. Nu starter jeg så her i en midt bag, og der var det, jeg sagde, at der skal man simpelthen sy lige i kanten, hvor sømmen ligger. Fordi så bliver den helt usynlig, så kan man simpelthen ikke se den. Og man kan sådan lige trække den lidt fra side til side, hvis man synes, sådan, man lige får et bedre overblik over, hvor at sømmen ligger. Nu er jeg ved at være ude. Og så fortsætter jeg simpelthen lige over her. Og ned mod hjørnet. Og så skal du ned og ramme jo præcis i hjørnet. Og der tager jeg som regel lige de sidste 2 sting manuelt, fordi så kan man komme ned og ramme. Og ligesom se, at man er præcis for de 5,5 cm fra. Og så syr du simpelthen hele vejen rundt. Når man har syet hele vejen rundt, så skal det overskydende sømmerum, der ligger inde bagved, klippes ned. Så fik jeg syet stikningen hele vejen rundt. Du kan se, det er jo selvfølgelig rigtig vigtigt, at den flugter flot med kanten på jakken. Så går du her ind bagved, og der ligger jo noget overskydende sømmerum her, som vi klipper ned. Og det klipper du simpelthen helt ned. Og sørg endelig for at holde pegefingeren indenunder her, så du ikke kommer ud og klipper i forstykket. Og så kan du simpelthen klippe til hele vejen rundt. Så det ligger her.
Så har jeg mit forstykke her, og ærmegabet, og jeg har mit ærme her. Og der havde jeg mine 2 klip her, som viser, at det skal sidde til forstykket. Ærmet har retsiden ud af, og forstykket har retsiden ud af. Så tager jeg armen ind imellem, eller hånden ind mellem de 2, der kommer ud af ærmegabet, og så samler jeg ret mod ret her, og holder fast, og så kan jeg lige trække det ind sådan her. Så sætter jeg ærmet på fra ærmesiden, det vil sige herindefra. Så nu starter jeg med at placere bunden, sætte nåle i her. Og så, ligesom før vi snakkede om det med, hvordan man placerer knapnålene, så sætter jeg aldrig knapnålene på tværs, men jeg sætter dem på langs, og jeg sætter dem 1,5 cm inden, fordi jeg har 1,5 cm sømrum. Og så følger jeg kanten op. Og sætter nålen herinde. Og lægger det, så det flugter pænt, og man ligesom har en fornemmelse af, at ærmet og forstykket følger hinanden pænt. Og jeg sætter nåle i op til omkring en 6-7 cm, 6 cm fra skuldersømmen, som ligger heroppe. Så gør jeg det samme over på den anden side. Ned fra bunden. Placerer ærmet. Igen 1,5 ende. Sådan. Der. Og der, og så er jeg cirka sådan et stykke her fra skulderpunktet nu. Så lægger jeg ærmet, så det ligger lige her. Man ligesom ligger her. Og så kan jeg på den måde ligesom få placeret toppen. Og lige tippe den ud sådan her, og få en fornemmelse af, at ærmet ligger lige. For det, der er det vigtige, det er, at ærmet hænger lige ned, og ikke slår frem efter eller bagud. Og så kan jeg sådan lige få en fornemmelse af, om det ligger pænt. Og så igen knapnåle i 1,5 cm inden. Der er jo altid en difference mellem ærmegab og ærmekuppel, at kuppelen er større. Og der gælder det, ligesom vi snakkede om før, hvor det var på skulderen, at når man skal holde det til, der er for stort, og det vil sige, at man trækker ikke i det, der er for lille, men man holder mere vidden til, uden at man får lus eller folder. Sådan der. Og så når jeg har placeret ærmet, og jeg vil lige sige også, det man skal være opmærksom på, det er, at når man holder, så ser det altid sværere ud ude ved kanten. Hvorimod, når man kommer ind og nåler fast i 1,5 ende, hvor sømmerummet ligger, så er det meget lettere at holde ærmet til. Når så jeg har nålet fast, så kan jeg simpelthen vende ærmet ud og få en fornemmelse af, om det ligger pænt hele vejen rundt. Og det ville jeg igen ikke kunne have gjort, hvis sømmerummene eller knappenålene lå på tværs. Nu skal jeg så sy ærmet i, og det gør jeg jo herindefra hele vejen rundt. Og til sidst skal jeg have bukket mit ærme i ombukslinjen og målt 5,5 cm op og lavet en stikning fuldstændig ligesom på forstykket. Så skal jeg have sat grogringbåndet på, og der starter jeg simpelthen over i sidesømmen. Lige at placere det hen over stikningen og afklippet linjen, som jeg har. Og det man skal være opmærksom på, det er, at man må godt holde grogringbåndet en lille smule til, og det vil sige, det er ikke fordi, det skal selvfølgelig ikke være så meget, men lige en anelse, at man sådan lige lægger det, så det egentlig flugter, og så lige trækker et par millimeter, så at grogringbåndet kommer til at ligge en lille smule spænd.
Det betyder nemlig, at din jakke, sømmen kommer ikke til at flane, så ligger den lige og bliver holdt en lille smule til. Og igen lige lægger det på over til hjørnet her, og så lige trækker et par millimeter. Og lige sætter den fast her. Der. Og her. Så sætter man simpelthen gokringbåndet på hele vejen rundt. Og så kunne man godt vælge at sige, at jeg syr simpelthen det gokringbånd på symaskinen. Men jeg synes bare, det er fint, at der ikke kommer flere stikninger herude. Så derfor så kan jeg godt lide at sy gokringbåndet på i hånden. Hjørnet her, det vender du lige, så den lige kommer ind og ligger sådan der. Lige ind over hinanden. Jeg kan lige have fat i den. Der. Nej, nu smuttede den. Skal vi se der. Så kan man lige sætte en nål på tværs, så man synes, det er lettere. Sådan der. Og så lige få den vendt her i hjørnet. Der. Og så kører man videre ned her. Der. Og så sætter jeg lige en nål her også, fordi så holder den lige på hjørnet dernede, så den lige får det lavet. Lige nu runder den, men når man begynder at sy, så kommer den op, og man får den sat fast op, så man får et skarpt hjørne dernede. Og så fortsætter man hele vejen rundt. Jeg tager så altid den ene sæt herfra og herover til, lige med små sting, lige i kanten, og så tager jeg tilbage, og så tager jeg det næste stykke, så man tager et stykke ad gangen. Men jeg kan lige prøve at vise det. Så starter jeg den lige her. Og så går jeg lige et stykke frem. Lige går op og tager fat. Lige en enkelt lille stykke. Et stykke frem igen. Og så kan man lige gå op og tage fat i, man kan ligesom sige, der ligger nogle tunger på gokringbåndet der. Skal jeg fat på den der. Sådan. Gå ned igen og tage fat her. Og et stykke frem. Der. Og nu syr jeg jo med en lys tråd, og derfor bliver det selvfølgelig meget synligt. Hvis nu man valgte at sy med en mørkere tråd, så vil man jo ikke se de små sting, der kommer til at ligge der. Og der kan man jo godt synes, at det er dødssygt at sidde og sy i hånden på den måde, men det er jo sådan noget, jeg synes, der gør tingene smukke, og det bliver sådan lidt meditativt nærmest at sidde og sy i hånden og se et smukt produkt blive færdig. Værsgo. Så har jeg gjort det nu, at jeg har min midtforrigning her, og jeg har min midtforrigning herinde bagved. Og de to rigninger lægger jeg oven på hinanden og lige nåler sammen, fordi de skal jo ligge oven i hinanden, til når man skal til at have sat trykknap på, hvis man vil have det på. Trykknappen her skal så sys fast i kanten her, og nu har jeg ikke fået sat gokringbåndet fast hele vejen rundt, men den ene trykknap kommer så til at sidde her, og den vil jeg så sy på først, og så kan jeg lige lade det her falde ned, og så kan man få markeret midten herover, hvor lige præcis hvor den anden trykknap skal sidde, og så skal den anden trykknap så sys på her. På den her side er det forholdsvis tyk stoffet, men på denne her er der kun det ene lag. Så der kan man gøre det, at man lige klipper et stykke stof og lægger på inden bagpå, når man syr denne her fast, så når man på den måde får gjort stykket stærkere, til når man skal åbne og lukke jakken. Og så kan man simpelthen lige inde på bagsiden på det stykke, der er blevet syet på, når trykknappen er blevet syet på, den kan man så klippe stoffet til hele vejen rundt i kanten.
Så ligger der jo nogle stikninger herinde, og dem kan man så lige klippe til bagefter. Jeg vil vise, hvordan man syr den ene trykknap på her. Så kan jeg lige gå herud og starte. Sådan der. Fordi så kommer tråden ud og ligger der, og ringbåndet kommer jo på om lidt og lige ligger til der. Så starter jeg her, og jeg syr den simpelthen på med knaphulssting. Og jeg holder her, og så tager jeg fat i stoffet. Sådan der, og går ind bagved og trækker til, og ligesom sådan trækker tråden nedad. Og den drejer lidt, så jeg går lige ind og drejer den på plads. Sådan, og der vil jeg lave sådan en 4-5 sting i hver hul. Det ser sådan meget flot ud, at det er det samme antal hele vejen rundt. Jeg tror, vi tager 4 sådan der. Så går jeg ned og går over til den næste. Kommer jeg ud herover. Der. Og det samme igen. Jeg skal lige have den op på plads oppe i hjørnet. Så fat her. Ind bagved. Så har jeg syet 4 gange i alle hullerne hele vejen rundt. Det man så lige skal være opmærksom på, det er, at nu ligger den faktisk jo og er løs i forhold til forkanten, og det kan nogle gange godt være irriterende, når man skal trække den op. Så det man kan gøre, det er, at man kan lige gå ind et par enkelte steder og lige tage den ud på bagsiden, sådan der, og lave et mikroskopisk stik. Sådan her, der. Og så kan man eventuelt gå over og gøre det herover også. Der. Og lige ud igen her. Og lige 1 millimeter eller lignende bagud, så det bliver så lidt som muligt ude på retsiden. Og her ind igen. Der. Og så 1 eller 2 gange mere. Og det gør jo, at de 2 lag, der, de bliver låst sammen. Og man undgår at når man trækker i det her, at det så går fra hinanden. Når man har gjort det, fordi selvfølgelig vil der være en fare for, at det trækker en lille smule her, at man kan se nogle bitte små sting. Men jeg vil sige, at i de fleste uldstoffer, som sådan en jakke her vil blive lavet i, over og give det damp, ikke strygejernet ned og ramme, men bare give det godt med damp, og så vil det løfte sig omkring hullerne, og så, eller stenene, og så vil man ikke komme til at se det. Og så ligger det lige så fint sådan. Så skal man så have sat det andet på herover, og eventuelt en i taljen også, eller hvor mange man vil have nedad. Jeg kan lige sige, at trykknapper og det fine lille smalle ringbånd, det kan man købe hos det firma, der hedder Fabric Minds, på deres hjemmeside.